Den næste sang, især, nu kommer vi lige til en lille historie. I mine unge dage, der elskede jeg den her sang så meget, at jeg simpelthen farvede mit hår fra blond til brunette, bare for at passe ind i denne her sang. Du er den frækkeste brunette på dansegulvet. Du er den frækkeste brunette i København. Du er den frækkeste brunette på dansegulvet. Sang nummer 15, som du har glemt, det er fra Tovepigen. Og så siger jeg ikke mere, fordi at... Sang nummer 16, som du også har glemt, mand. Det er fra Jebba. Jebba. Jebba, jubba, jubba. Ikke gør det. Ikke gør det, Jebba. Ikke gør det. Ikke gør det. Ikke gør det. Kom nu. Kom nu. Den næste sang, som du har glemt, det er Spectres. Det er Spectres, du har glemt Spectres. Jeg har ikke brug for indlæg til at fortælle mig, jeg har det okay. Hvis du ser mig nu, så bliver du bare så. Jeg har det luksus. Hey, jeg har det luksus. Jeg sagde hey, jeg har det luksus. Jeg har det luksus. Luksus. Den 18. sang, som du har glemt, det er Kid. Du har glemt Kid, man. Du har glemt Kid. Kid. Du glemmer Kid. Hvordan kan du glemme Kid? Hvordan kan du glemme Kid? For jeg har drukket til at sejle. Se mig selv i spejlet. Hold hende sejle. Har det ligesom fedt og lej. Ligesom fedt og lej. Ligesom fedt og lej. Den 19. sang, du har glemt. Klumpen og raske penge. Hvordan kan du glemme klumpen og raske penge? Come on, mate. Come on. Det er Faxe Kondi! For det er din yndlings sodavand. Og du ved det går langt ud over din forstand. Jeg drikker den hver dag, og jeg vil gerne have mere. Men de tomme flasker, de bliver bare flere og flere. For det er min yndlings sodavand. Den 20. sang, som du har glemt, det er bare Kid. Igen, er det bare så hyggeligt med den regn i baggrunden? Det skulle hygge. Jeg har ikke lavet penge, jeg har lavet damer. Jeg har lavet damer, jeg har lavet damer. Ikke lavet penge, jeg har lavet damer. Jeg har lavet damer, jeg har lavet damer. Ikke lavet penge. Ja, så har vi sgu hørt det. Tro det eller ej, men den 21. sang, som du også har glemt, det er sgu også med Kid. Jeg er den bedste. Det er så svært at være så god. Na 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 na. Den 21. sang, som du har glemt, er med Uso. Okay, jeg kan ikke teksten, men jeg har lyst til at synge med. Man skulle tro, hun havde tabt noget godstil. I stiletter, baby, det skulle gøre godt. Skru op for det lort, DJ. Skru op for det lort. Den 23. sang, som du, min ven, har glemt, er vores allesammens yndlingssang. Hvordan fanden kunne jeg glemme den her sang? Det er med Top Gun, mand! Hun er dejlig, ligesom jeg er. Dejlig, ligesom jeg er. Hun er fucked up, ligesom jeg er. Fucked up, ligesom jeg er. Hun er dejlig, ligesom jeg er. Den 24. sang er fra Sivas. I have no idea. Vi har ingen... Jeg er faktisk sikker på, at ingen af os har glemt den her sang, men for fanden, den er god. Jeg kan heller ikke teksten. Ikke døm mig. Derude. Den har en peger. På Kalifornien. Derude. Den 25. sang er med Kid. Fuck, Kid har lavet mange gode sange, mand. Du har krydset med Chanel. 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 Du har krydset med Kid. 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 Den 26. sang, som man skulle sige nok, at mange af os havde glemt. Men alligevel, så har den været med Paradise. Og det er fra Emilio. Kan I huske ham? Bombastik, bombastik, solen skinner, det er helt fantastisk. Bombastik, bombastik, ayo. Bombastik, bombastik, det er helt fantastisk. Ja, det er rigtigt. Den tredje sidste sang, som du har glemt, det er Babu. Supernova. Supernova. Ja, ja.
Supernova. Supernova. Ja, ja. Det her er den tredje sidste sang, som du har været så fræk at glemme, mand. Mate, come on. Det er med Medina. Medina. Ej, bare rolig, ikke den sang. Slap af. Selvom vi kan have på hinanden, og selvom du virker lige kan pisse mig af, så vil jeg altid være din forhaber fan. Og vi to hører sammen, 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 sammen. Ja, for first light. OMG, det sagde du bare ikke. Jo, jeg fik first light. Du kan da se, du ikke var nummer et. Den sidste sang, som du har glemt, det er jo fra Top Gun. Selvfølgelig er det fra Top Gun, mate. Og jeg håber, du er alene søndag af vores dag. Vi skulle have gået med dig. Nå, så med dig. Fuck. Men du nåede ikke i kongens have med mig. Du ved godt, hvad en klokke er, godt? Den siger ding, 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 ding. Tryk på den klokke der, for at få notifikationer, hver gang jeg slår noget op. Det er sgu da pisse smart. Så skal du hele tiden holde øje. Eller tjek min Snapchat. Det er skide smart. Gør det, gør det. I må have det fantastisk. Og så ses vi derude af. Derude af. Sort hætte, trøje, solbriller på min. Pink hætte, trøje, solbriller på min øjne. Yeah.